Amen. Nu må I godt tage jeres bibler frem, og så skal vi gå til Guds ord. Og sidste søndag, så tog vi fat på en serie, som vi kaldte for Jesus i hele mit liv. Det gør vi, fordi Jesus skal fylde alt. Amen. Vi er ikke her, fordi vi ikke ved, hvad vi ellers skulle lave søndag. Der er indtil flere gode konditorier, som kunne berige vores formiddagsstund derhjemme. Men vi er her, fordi Jesus skal have den første dag i ugen. Vi skal ære ham og tilbede ham sammen med hans folk. Men det nøjes vi ikke med at gøre søndag. Faktisk mandag til lørdag 24/7, så elsker vi at have Jesus med i alt, hvad vi gør. Så nu er det ikke kirken, der går ind i kirke, men nu er det kirke, som mødes for så at gå ud i hverdagen. Amen. Så Jesus, han er vores fundament i vores liv. Jesus er grundlaget. Jesus er fokus. Jesus er alt, hvad vi skal være. Og det handler om, det er egentlig at samle alle livsarenaer i vores liv omkring Jesus. Den bøn, som bliver bønnen til frelse, der får Jesus ind i hjertet og giver dig det evige liv, det er, at når du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud opvagte ham for de døde, så skal du blive frelst. At sige det med munden er for så vidt ikke i sig selv det, der gør, at du bevarer frelsen, men det er at leve nu med Jesus som Herre. Det betyder leder, CEO, chefen, bossen, ikke bare over din søndag, ikke bare over det, som du kunne kalde åndeligt eller kristent, men over alle livsarenaer, din ferie, din fritid, dit job, din karriere, dit økonomiske liv, dit sexliv, dit følelsesliv, alle områder samler sig i Jesus. Vi kalder det i Bibelen også for discipleskab. Og når vi ser ind i Bibelen, nu skal vi se, jeg skal have lidt hjælp til at skifte, kan jeg se. Kan du hjælpe mig med det, Daniel? Og så lige skifte der. Hvad det vil sige at være en disciple? Prøv lige at sige disciple. Disciple. Det er det græske ord matetes, som betyder en som lærer. Og vi var inde på det i søndags, men jeg kunne godt tænke mig bare lige at gentage det med lige hjælp for tre personer, hvis I vil komme herop. Det er tre personer, som hver for sig har en rolle, som svarer lidt til det her. Den første, Oliver, kom herhen. Han har en meget, meget tung taske. Og hvad er den fyldt af, Oliver? Bøger. Må vi se. Hvad er det, du laver til hverdag? Jeg går i skole. Okay. Fantastisk. Og hvorfor går du i skole? Fordi jeg skal. Og hvad gør du med bøgerne? Jeg læser i dem. Kigger nogle gange i dem. Nogle læser mere i andre. Nogle er lidt mere spændende. Har du nogle gode lærer? For det meste. Klart majoriteten. Og hvad får du ud af alt det der? Bliver klogere. Får en viden. Og ja. Det tror jeg. Søn, gå op i det der. Lev det. Vær en disciple af din lærer, det er rigtig godt. Så skal vi lige se den næste her, Martin. Du har fået noget andet tøj på i dag. Der står Palisgård. Hvad er det, du laver til hverdag? Jeg er i lærer ved Palisgård som tømmer. Ja. Så du er lærling? Og hvad vil du gerne lære der? Jeg vil gerne lære at blive en tømmer. Jeg bliver bedre i mine færdigheder som værende tømmer, og ja, lære noget mere af det. Og har du en mester? Ja, det har jeg, men jeg går ikke sammen med min mester. Jeg går sammen med nogle af de svendene, som det hedder, når man er udlært. Så ja. Vil du gerne være som din mester? Ja, meget gerne. Det kunne være mega fedt. Også fordi, at de tjener noget mere, end hvad jeg tjener. Så, ja. Og hvor lang tid tager sådan en forløb der? Jamen det tager, jeg mangler 3,5 år, så er jeg udlært. Så er du udlært. Og så kan du hamre, og du kan skrue, og... Det kan jeg, helt sikkert. Jeg kan lidt af det hele, tror jeg, når jeg er udlært. Men ja, save og skrue og det hele. Så det er super. Det er tømmer, ligesom Jesus. Giv en stor hånd til Martin. Ja, og så skal vi lige se her. Så har vi Jesper her. Hvad er det dog for en usandsynlig grim farve, du har på i dag? Hvorfor går du sådan der klædt? Ja, det er så fordi, at jeg også holder lidt med OB og følger dem lidt. Og hvor lang tid har du gjort det? Siden jeg var 10, tror jeg. Hvad betyder det for dit ugeprogram? Det betyder, at dagen op til, der følger jeg lidt med, hvad der sker, hvem der er skadet og sådan noget. Og når kampen er der, så går det også... Ja, så er der rimelig meget forhold, så afhængig af, hvordan det går, så de næste 2 dage, så er jeg glad eller ikke helt så glad. Og har du misset søndag, hvor de har haft hjemmekampe? Ikke ret tit. Jeg tror, siden jeg var 10, har jeg måske misset 3.
okay. Du har misset kirke lidt flere gange der. Må jeg prøve at høre en sang? Hvad for en sang kan du fra stadion? Jeg ved, de kan sange og sådan noget. Hvad kunne det være en god sang, om man kunne sådan udstyre sig med derude? Ej, jeg er ikke så god til det der. Ja, ja, det er også. Jeg er mere til lovsang heroppe, det ved du godt. Hvornår har I sidst spillet mod FCK? Jamen, det var jo lidt skuffende. Vi fik kun uafgjort her sidste gang. Og hvad regner du med for det her år, der går? Hvordan ender I? 3. En realistisk ung mand. Og hvad så regner du med at være OB-fan sådan indtil du bliver 40? Eller? Indtil jeg bliver 40? Ja, nu er jeg 41, så det regner jeg med. Men Gud og OB, de følges hele vejen. Skal vi give en stor hånd til Jesper? Oh ja. Det er utroligt, for jeg har prøvet at stå derovre som FCK-fan, hvor han nogle gange står helt over ved de hardcore fans. Og han sagde, at det var utroligt overlevet, sådan en hel kamp derovre i den afdeling. Men der råber de altså sange, som virkelig har klang på sig. Men jeg kan så også huske en gang, jeg var i parken i København. Jeg var lige flyttet fra Aalborg til København, og så stod vi i parken og så OB FCK. Og pludselig så begyndte alle FCK-supporter at råbe, hvis jeg var gift med en fra Aalborg, ville jeg slå hende hver en dag. Velkommen til København. Okay, så man kan sige, måske IQ'en ikke er så høj derovre i supporten i hvert fald. Ja, okay. Kanon. Jeg har lyst til i dag at fokusere lidt på, hvordan du bliver en disciple af Jesus. Sidste søndag talte vi ud fra Lukas 14. Og vi talte om Jesu ord, hvor han 3 gange siger, så kan I ikke være min disciple. Og hvor han talte om, hvis ikke vi hader vores mor og far, søster og bror, hvis ikke vi hader vores søn og datter. Det var nogle meget hårde, barske ord, som vi var inde og prøve at udlægge, uden at tage kraften ud af dem. Men vi så på blandt andet, at Jesus må være vores første prioritet. I ham må vi have vores identitet, og også ham, der giver vores liv intensitet. Så de 3 ting havde vi fat i omkring, hvad det vil sige at være en disciple af Jesus. I dag har jeg lyst til bare at fokusere lidt på, hvordan du bliver en disciple af Jesus. Og det er et afsnit, som jeg tror, I alle sammen kender, så slå gerne op i Matthæus evangeliet. Og lige der i kapitel 4, der finder vi beskrivelsen af, hvordan Jesus han kalder 2 brødrepar. Der står, da Jesus gik langs Galileas sø, så han 2 brødre, Simon kaldet Peter og hans bror Andreas, i færd med at kaste net i søen, for de var fiskere. Ja, så skal jeg se, om jeg kan skifte den. Han sagde til dem, kom og følg mig, så vil jeg gøre til menneskefiskere. De lod straks garnene være og fulgte ham. Da han gik videre, så han 2 andre brødre, Jakob Zebedæus søn og hans bror Johannes i båden, sammen med deres far Zebedæus, i færd med at ordne deres garn. Han kaldte på dem, og de forlod straks båden og deres far og fulgte ham. Her synes jeg, det er tydeligt, hvordan vi bliver disciple af Jesus. Når jeg læser det her, så er det overskriften for mig, Jesus skal nok. Jesus skal nok. Hjemme ved os, så er det sådan en sætning, der godt kan flyve igennem luften. Ja, jeg skal nok, siger nogle gange min datter, når jeg råber, om ikke hun vil samle det op, som er faldet ud af skraldespanden i køkkenet. Ja, jeg skal nok. Eller skal nok, kan farmand det, man godt finde på nogle gange at sige, når man får sådan en lille kærlig ordre af sin hustru, om et eller andet, der skal gøres. Ja, jeg skal nok. Og det betyder, ved lejlighed og muligt, kan du regne med det. Det er ikke helt sikkert. Når jeg får tid og overskud, lyst, finder interesse, så skal jeg nok vende tilbage og se, hvad jeg kan gøre ved det. Men når Jesus han siger, ja, det skal jeg nok. Jeg skal nok gøre dig til en disciple af mig. Så mener han det. Så kan du regne med det. Og det slog mig bare så meget, når jeg har været i det her afsnit i den her uge, at Jesus skal nok klare det. Og her i søndags, da vi løftede discipleskabskaldet højt op, så kom der blandt andet en ung pige frem, og så sagde hun til Mette og mig, da vi stod og var klar til at bede for forskellige, der søgte forbøn, så siger hun, hvad skal jeg gøre? Jeg er bare ikke sikker på, om jeg kan leve det der liv. Jeg er bare ikke sikker på, om jeg kan være disciple, men jeg vil bare rigtig gerne. Og hvor vi bare sagde til hende, hør her, det at du siger, at du ikke er sikker på, at du kan,
Det er selve udgangspunktet. Det er den tilstand, man skal være i. Så har man fanget det, for det er ikke dig, der kan. Det er ikke dig, der skal. Jesus skal nok. Kan vi ikke sige det sammen? Jesus skal nok. Og det her skal har jeg lyst til at lige ud fra den her finde ud af, hvad Jesus han nok skal gøre i dig. Og det første det er, at han skal nok se dig. Jesus skal nok se dig. Der er ikke noget som at blive set, er det rigtigt? Jeg der er forældre, I ved, børn elsker, far se mig, far se mig, og så står de og jonglerer kvart så godt som far selv kan. Men man skal bare se på dem, ikke? Det betyder noget for os at blive set. Det kommunikerer kærlighed, opmærksomhed, værdi. Jeg kan huske, hvad det gjorde i mig, da Mette, hun så mig. Hold op. Hun vidste, har hun senere fortalt mig altid, hvor jeg var i rummet. Og faktisk, da jeg var helt ung, og sådan hun blev lun på mig, så spillede jeg trommer. Og jeg havde sådan en rød Levi's trøje, der var rigtig lækker. Stod Levi's heroppe. Og hun har senere fortalt mig, at hun af en veninde havde købt et foto af mig, hvor jeg sad bag trommerne. For 20 kroner havde hun givet. Og det er måske 1000 kroner i dag. Sådan har jeg i hvert fald regnet om til. Det var en enorm dejlig historie at få af min elskede hustru, at hun havde set mig, og hun brød sig om det, hun så. Og der står, at Jesus gik langs Galileas sø, og da han gik der, så han to brødre, Simon kaldet Peter. Og så står der senere, at han gik videre, så han to andre brødre. Og jeg tror, Matthæus vil sige noget til os her, fordi han vil sige til os, Jesus ser dig. Han har set dig fra moders liv. Før du blev født, så han dig. Du er ikke nogen hosa for ham. Det, at du er her i dag, det er ikke nogen hosa. Du er set af Jesus. Han ser dig for det, du er. Han ser dig, som du er. Han ser igennem dig, og han elsker alt, hvad han ser. Så discipleskabet starter ikke med dig og hvad du ser, men det starter med Jesus og at han ser dig. Det er udgangspunktet for al efterfølgelse. Jesus ser dig. Og ikke bare ser han dig, men han har udset dig. Han har udset dig. Og det må gå ind i os som hele udgangspunktet. For tænk, at han har set mig. Tænk, at han så de her gutter og to brødrepar. Tænk, at han gjorde det. Det næste, det er kalde dig. Jesus skal nok kalde dig. Og det kan vi tænke, at blive kaldt op eller kaldt ud, det er måske ikke så stort. Og alligevel, når landstræneren ringer op til en håndboldspiller og siger, du er udtaget, du er udtaget, du skal med til OL. Åh, så taler vi om et kald, der gør noget ind i en spiller. Eller at man er udtaget på en eller anden opfordring fra nogen. Jeg kan selv huske, da jeg fik det, som man inden for mit fagområde kalder for et kald. Jeg var på bibelskole, og telefonen ringede. Og en fyr, der hed Svend Axel, ringede mig op og sagde, vi har besluttet at kalde dig som ungdomspræst her til Aalborg. Jeg var bare 19 år gammel, det er faktisk 25 år siden her i august måned, det er vildt. Og jeg kan bare huske, jeg overvejede et split sekund og sagde, ja, det vil jeg godt. Fordi jeg vidste allerede, at det havde Jesus set, og jeg vidste, at det var det, jeg skulle. Jeg havde set hende, jeg skulle op for i ro. Nå. Det står sådan her, han sagde til dem, kom og følg mig. Og så står der om det andet brødrepar, der står ikke, hvad han sagde til dem, der står bare kort og godt, han kaldte på dem. Han kaldte på dem. Hvorfor var det lige de to brødrepar her, Jesus, han valgte at kalde på? Jesus, han var i gang med at lave en global bevægelse, der skulle vende op og ned på hele verden. Det skulle starte hans kirke, og så vælger han lige nøjagtigt de fire personer, vi har læst om her. Hvorfor? Det var måske ikke lige de skarpeste knive i skuffen. Hvis du vil lave en global bevægelse, hvorfor vælge nogle jødiske fiskere, som måske var lidt snæversynet, primært så deres eget folk og ikke havde været ude at rejse i den store verden, og faktisk måske ikke havde den store uddannelse. Hvis han var rabbi, hvorfor valgte han så ikke nogen med en høj IQ, som var kendt inden fra templet, var kendt for deres begavelser? Hvorfor valgte han lige dem? Det var de ukvalificerede. De var ikke blandt eliten. Det var ikke dem med de lange uddannelser. Det var ikke dem, der havde de store lærte titler. Hvorfor valgte Jesus lige dem? Jo, der er et eller andet mysterie over, hvordan Jesus han kalder. Han kalder det, som ikke er noget i verden, står der i 1. Korinther 1.
når Paulus går opmuntre menigheden i Korinth og siger, hvorfor er det lige jer, der er kirke? Så skal I bare høre her, Gud vælger det, der er svagt. Gud vælger dårskaben. Gud vælger det, der intet er. Det er sådan set derfor, I er samlet, kære Korintherkirke. Bliver I opmuntret? Det er opmuntring, at Jesus kalder ikke på grund af dine kvalifikationer. Jesus kalder ikke dig, fordi du er noget, og du har noget at komme til bordet med. Nej, Jesus kalder, fordi han har set dig, og fordi han vil dig noget. Så du bliver ikke ligesom spilleren udtaget på grund af nogle særlige kvalifikationer, fordi du er en god højrefløj, eller du er en god playmaker, eller du kan et eller andet med bolden. Nej, han har valgt dig, fordi du ikke er noget, fordi du ikke har noget at få til, fordi du ikke i dig selv kan komme op med noget, som skulle appellere til Jesus og tænke, åh, ham der, det er virkelig gaven fra himlen. Nej, han vælger dig ikke på grund af, men på trods af. Gud kalder, og vi må svare. Og når du er blevet kaldt, så den, der er kaldt af Gud, vil han udruste. Dem, han udruster, giver han mandat og myndighed. Men det er ikke sådan, at fordi du er udrustet, så bliver du kaldet. Så hvis du sidder her i den løgn, jamen Jesus, han har kasseret mig, fordi jeg har så meget mit CV nu, jeg har så meget min historie nu af nederlag, og jeg svigtede Jesus, og jeg har været gået fra ham den ene gang efter den anden, og jeg kommer ikke til at blive nogen radikal disciple, jeg kommer ikke til at få Jesus ind i hele mit liv, jeg kommer ikke til at leve det der liv, så vil jeg sige, jo, fordi det kommer ikke an på dig, det kommer ikke an på din historie, det kommer ikke an på, hvad du har gjort, det er alene baseret på Jesus, hvem han er, og hvad han har gjort. Hans historie og evangeliet, som starter ved korset, og der gør han op med din fortid, og så fortsætter det i opstandelsen, hvor han giver dig en ny fremtid, og så siger han, nu skal du leve med mig i den kraft, jeg har vundet til dig. Så han kalder dig, og med kaldet, så får du alt, hvad der skal til, for at du kan leve, og Jesus skal nok give dig kraft og ressource til at være hans disciple, så du kan have ham i hele dig. Dernæst, så skal han nok tage ansvar for dig. Det er adet, der betyder noget her. Jesus skal nok tage ansvar for dig. Han skal nok sørge for dig. Og når du er i den der situation af, hvem er jeg og hvad kan jeg, så skal du vide, at Jesus, han har et evangelium at forkynde til dig. Han siger, følg mig, så vil jeg gøre jer til, gøre dig til. Prøv at lægge mærke til, at der står ikke, følg mig. Tag dig sammen, præster, og så få den der følelse frem i dig selv, hvor du virkelig spænder ballerne sammen, og du giver dig hen, og tager dig selv op i nakkehårene, og så aser og maser du, og så kan det være, du når frem til efterfølgelsen til discipleskabet. Nej, hvis du følger mig, så vil jeg gøre dig til. Så vil jeg gøre dig til. Han skal nok tage ansvar for din udvikling. Jesus ikke bare udvælger os, han udvikler os. Amen. Han udvikler din personlighed. Prøv at tænke på, hvem han valgte. Han valgte en Simon, som havde meget mere i sin mund, end han havde i sit liv. Han var hurtig til at sige, Jesus, jeg kommer aldrig til at fornægte dig. Og så var der lidt pres på den der skære torsdag aften, og så endte han med at bande og svogle på. Jeg sandelig aldrig kendt ham. Men det er den samme Jesus, som Jesus møder og siger, du er Simon nu, men du skal kaldes for Kefas, du skal kaldes for Klippe, og jeg kommer til at forme din personlighed. Jeg kommer til at skabe en stabilitet og et mod i dig, så Peter står op pinsedag, og så fornægter han ikke Jesus, nej, han forkynder Jesus åbent, og 3.000 kommer til tro efter en prædiken, hvor han siger, I fornægtede Jesus. Hvilken frimodighed Peter havde fået, fordi Jesus var begyndt at gøre ham til det, han havde tænkt. Så det er ikke afgørende, hvad du er i dag i din karakter. Det er ikke afgørende, hvordan du er i dag i din disciplin. Det er ikke afgørende i dag, hvordan du er i dag i dine ugentlige rytmer og rutiner. Det, der er afgørende, det er, følger du efter Jesus, så skal du vide, han vil gøre dig til. Han vil forme dig efter sit mål. Han vil forme dig efter sit billede. Og det er faktisk hele formålet med at drive kirke. Hvis du læser i Romerne 8, som jo er hele Paulus gengivelse af evangeliet, så siger han på den her måde, for dem han forud har kendt, har han også forud bestemt til at formes efter sin søns billede, så han kan blive den første fødte blandt mange brødre. Så Jesus, der er et mål for dit liv, det er, at du skal formes ligesom din storebror. Du skal ligne din storebror. Jeg har en storebror, jeg elsker over alt på jorden. Åh, hvor er han tålmodig over for sin hustru. Åh, hvor er han god ved sine børn. Åh, hvor er han bare god til at gå hen og nusse mine søstre på kinden. Og jeg er bare sådan en rå børste nogle gange.
og jeg har ikke den side. Jeg vil så gerne ligne ham mere. Han er sådan et forbillede for mig, men jeg ved også, at han har svagheder og skavanker. Og så har jeg min storebror Jesus. Og Jesus, han er uden fejl. Han svigter aldrig. Han er der altid. Og Jesus, han er Guds rollemodel for dig. Og han vil gøre dig til, at du ligner ham. Han vil forme dig. Han formede Peter. Han formede også Johannes, som han havde valgt. Johannes, som gik så meget op i, hvem er den største, men som endte med at skrive kærlighedskapitlerne i Johannes evangeliet, i 1. Johannes brev, i åbenbaringsbogen, formulerede han hele Guds frelsesplan, hvordan det skal slutte. Og jeg tænker, Johannes blev formet til at være kærlighedens apostel, og det var ham, som ville kalde svovl og ild ned fra himlen til dom. Jesus vidste, hvad han ville med Johannes. Jesus ved, hvad han vil gøre dig til. Han har et klart billede. Han har et klart billede. Så Jesus skal nok tage ansvar for dig. Og så det sidste er, Jesus skal nok lede dig. Prøv lige at sige, lede dig. Jesus skal nok lede dig. Bare rolig. Han skal nok. Det var ham, der sagde, kom og følg mig. Hemmeligheden til Jesus, at han kan forme dig og gøre dig til det, han vil, det er, at han kalder dig til sig. Han kalder dig ikke til en skole af discipleskab, eller et seminarium, eller et klasserum. Han siger, jeg er skolen. Personen Jesus er pensum. Det er ham, du kaldes til. Det er fællesskabet med ham. Det er oplevelsen af ham. Det er at gå med ham 24-7. Det er at leve med ham. Det var det, Jesus kaldte til. Jesus kaldte ikke bare til teoretisk viden og forståelse af, hvem Gud er i skrifterne. Nej, han kaldte til et totalt liv. Og det liv er invitationen. Følg mig, siger han. Hvis du ser ind i det her ord, så prøv at lægge mærke til, at hvis Jesus siger, følg mig ind i din livssituation, så betyder det også, at Jesus går den distance før dig, som han kalder dig til at gå. Nogle gange så tænker jeg på Jesus i mit liv som sådan en isbryder. Jeg ved, der har været sådan en isbryder, der er lagt til havn i Aalborg her. Når fjorden virkelig fryser til is, så bliver den sat i gang, og så kan der komme skibe ud at sejle, som sejler i kølvandet af sådan en isbryder. Nogle gange så kan livet føles så hårdt, og ting og omstændigheder kan være så svære, at vi tænker, at vi kan simpelthen ikke magte den her distance i vores liv. Og så kommer Jesus og siger, han, se nu på mig, følg mig, have øje for mig, have fokus på mig. Hvor skal du kigge hen? Fremad. Hvorfor? Fordi han går den strækning, du skal gå. Og du skal ikke se til højre, du skal ikke se til venstre, du skal ikke engang se indad, du skal se fremad og se, Jesus går derhen, hvor han går. Og der skal du vide, det er så afgørende, at du ikke bare ser, men du hører, du lytter, du mærker. Og her har jeg lyst til at spørge, kære ven, disciple, efterfølger af Jesus, hvornår har du sidst hørt fra Jesus? Hvornår har han sidst talt til dig? Hvornår har han sidst henvendt sig til dig og sagt, må jeg få lidt mere plads i dit liv? Må jeg få lidt mere af din fredag eftermiddag? Må jeg få lidt mere af dine morgener? Må jeg få lov at tale mere igennem mit ord til dig? Må jeg få lov at pille lidt ved det temperament, som viser sig igen og igen? Hvornår har du sidst hørt Jesus tale, for du skal vide, han taler ikke bare søndag, han taler ikke bare om morgenen, han taler dagen igennem, ugen igennem. Jesus går hele tiden foran dig. Og jeg har lyst til at sige til dig, at hvis du holder op med at følge ham, så kan han ikke forme dig. Han kan ikke gøre dig til. Og derfor er det så afgørende, at du hele tiden vender dig til at høre hans stemme, lytte til ham. For kære venner, du skal vide, han har en mening om dig. Han er dommerpanelet for dig. Bibelen siger, at Guds ord er levende og virkende og skarper noget tvirket svær og trænger så dybt ind, at det skiller sjæl og ånd, mag og ben og dommer over hjertets tanker og meninger. Og det er ikke sådan et X-faktor-panel, som ser på dig for dit ydre, eller vurderer dig på din personlige karisma, men det er et dommerpanel, som vurderer dig på evige værdier, om du ligner Kristus, eller der er attityder, tanker, tale eller karaktertræk, som skal vendes og formes og ældes, så de kommer til at ligne Jesus. Og jeg lover dig for, at det gør ondt at få afsløringen. Det gør ondt at få dommerkendelsen. Det gør ondt at blive ramt af Guds ord, for det er et svær, der skærer. Men lad være med at holde dig væk fra det svær. Lad være med at holde dig væk fra det svær. Og derfor kunne jeg godt tænke mig i en periode i kirken her, når vi spørger hinanden, nå, hvordan sker den? Altså, vi tænker lige på den her. Er vi med? Hvordan sker den? Ah, den er lidt sløv for tiden. Det er godt nok længe siden, den har skåret mig. Er du ikke skåret? What? Ved du ikke, at han renser de grene, der bærer frugt, for at de kan blive mindre, bære mere frugt?
Så hvis ikke du bliver beskåret, hvor er du så henne? Er du ved at visne? Er du ved at dø? Nej, hvordan skærer den? Hvordan skærer ordet i dit liv? Hvordan skærer Jesu ord ind i dit hjerte, ind i din karakter, ind i din tankeverden? Fordi han ønsker at lede dig, og han siger, kom og følg mig. Det, der er så fantastisk, når man læser det her, Matthæus fortæller, det er jo, at Matthæus skriver til jøder, og de havde så let ved at fange mange ting om sådan bibelske termer, fordi de havde det gamle testamente, mange af dem kunne det udenad. Den samme historie er gengivet Lukas, og det var jo Lukas, som var læge og som skrev til os hedninger, og som var meget mere optaget af at skulle forklare, fordi han vidste godt, at vi var tykhovedet og havde svært ved at fange tingene. Og Lukas 5, der får du den samme begivenhed fortalt på en anden måde. Der er mange flere detaljer med. Faktisk står der pludselig, at Jesus ved den her lejlighed, når han kalder dem, så beder han om at låne deres båd. Og så underviser han for båden. Og så lidt senere, så siger han til Peter, okay Peter, nu vil jeg gerne lige have, at du ror ud igen. Og så kaster du lige nettene ud til en fangst, og Peter siger, kæreste ven, du tømmer, jeg fisker. Jeg har faktisk aset og maset hele natten, og natten det er der, hvor fisken er, ligger højst, så det er dumt nu, hvor de søger ned mod bunden og fiske nu. Men på dit ord, og så gør han det for en mega fangst, og pludselig så opdager han, Jesus vil noget med ham, og han opdager, Jesus ikke bare vil være hans mester og lærer, men hans herre, og han falder ned for Jesus, og han siger, jeg vil følge dig. Og Jesus siger, du skal være menneskefisker. Men det, jeg tror, er lærdommen for Peter i Lukas 5, som jeg lige har lyst til, at du skal have med dig i dag, det jeg tror, Peter måtte forstå, at Jesus var specialist i hans fagområde. Det kan godt være, at Jesus som menneske var udlært tømrer, men som herre, som konge, som Gud, så var han specialist i fiskeri. Han vidste, hvor fiskene var, hvornår de var. Og jeg tror nogle gange, så har vi tendens til at sige, jamen jeg er jo skolelærer. Og Jesus er jo ikke skolelærer. Så det kan godt være, at han skal ind i mit liv på andre områder, men han skal godt nok ikke blande sig i, hvordan jeg leder mit klasserum. Hvordan jeg håndterer inklusionen og den nye lærereform. Fordi det er ikke noget af hans område. Jeg har bare lyst til at sige til dig, du skal bare vide, jo, Jesus vil ind og rådgive dig i din måde at drive dit klasserum på. Har du spurgt ham? Har du inviteret ham ind? Fordi hvis du vil lykkes at have den store fang, så handler det faktisk om at gøre Jesus til herre, altså mesterrådgiver, konsulenten i dit liv på alle områder. Så skal du bare vide, at det der, det var bekræftelsen. Og hvis ikke du omvender dig nu, så kommer der lyn. Og så vil I se ild og svovl komme ned fra himlen her. Jeg tror, der var en sko, der fløj op der. En skypumpe. Jeg kan se tolken, han vender sig om og er nervøs derinde. Jesus, han ved alt om dit fag. Han er specialist på dit fagområde. Du kan ikke isolere ham. Er du godt klar over, at du kan i Jesus få de allerbedste råd til, hvordan du skal drive din familie? Jesus er ekspert på at være far og mor. Han forstår endda dine teenagebørn. Det er ikke så let. Han kan give dig råd til, hvordan du skal takle dem. Jesus, han forstår din hustru. Mænder, kom over. Det er teologi nu, vi prædiker. Jesus forstår din mand. Kvinder, kom. Og selvom han ikke siger noget, han ved, hvad der ligger inde bagved. Han ved, hvordan du skal drive dit hjem. Han ved, hvordan du skal drive din familie. Han ved, hvordan du skal relatere til din nabo. Han ved, hvordan du skal drive din økonomi. Han vil være herre over alle områder i dit liv. Han vil lede dig på alle felter. Lad nu være med at holde ham udenfor, for han vil være din herre i alt. Og hvis ikke han er din herre i alt, så er han ikke din herre i det hele taget. Så sørg nu for ham ind. Sørg nu for at give ham plads. Sørg nu for, at Jesus får lov til at gøre det, han kan. For han siger, jeg skal nok. Jeg skal nok. Til sidst, bare en tanke. Hvis ikke du forlader, ligesom de her disciple gjorde, så kan du ikke følge. Og hvis ikke du følger, så kan han ikke gøre dig til. Han vil gerne gøre dig til. Nogle gange så gør vi så meget for at gøre os til for hinanden, og det virker bare ikke. Lad ham gøre dig til. Lad ham gøre dig til det, han har tænkt. Lad ham forme dig, som han har i sin prototype, at din karakter skal være, at din personlighed skal være. Der står, de forlod alt og fulgte ham. Jeg spørger mig selv, har du forladt alt? Har du forladt det, som hindrer dig i at leve i fuld radikal overgivelse? Kære unge menneske, som måske er studerende i øjeblikket, har du forladt alt, som hedder at lede dit eget liv? Har du ladet ham være din leder? I forhold til dine værdier, har du så satset på ikke kun at tænke studierne, men også tænke
Guds ords læsning? Giver du tid til lovsangen og bønden derhjemme? Hvad med dig, som måske har en pause i livet og er ung lige i øjeblikket? Sørger du for ikke at misbruge din tid og dine ressourcer, så du spilder din tid på byliv og drikker dig fuld og gør noget, som er åndssvagt i forhold til det at være en disciple efterfølger, vidende, at dit liv må afspejle, hvordan han er? Tør du tage et opgør med verdens værdier, og så leve en modkultur med Jesuskulturen i din måde at agere på og være på? Om det så skal koste nogle år med afholdsliv, fordi du tænker, jeg bliver nødt til at sætte en standard for mig selv, som jeg kan leve fuldt ud. Og hvis ikke jeg kan køre bil, så kan jeg heller ikke vandre i ånden. Så derfor sætter jeg grænsen her. Der kommer flere tordenbrød, hvis I vil høre. Taler jeg til dig i 40'erne med forældre, som har børn, som er radikale og som lever fuldt ud for Jesus. Er du villig til at give dem lov til det? Eller skal du lige presse dine egne forventninger ned over dem? Skal du lige presse din egen form ned over dem? Skal du lige have dine egne ambitioner realiseret? Og hvis ikke de gør sådan og sådan og sådan med uddannelse eller andre ting, så bliver de ikke det, du havde tænkt. Eller er du villig til at leve det forbillede ud, hvor det ikke bare nu er 10 og 20 år med komfort, og så skal otium nydes, men nej, om jeg er ung eller moden, så skal jeg leve radikalt for Jesus. Jeg vil sætte et forbillede. Det er ikke sådan, nu skruer jeg op for kulturen, og nu skal jeg bare nyde livet, og nu skal mor og far vise, hvad vi har råd til. Nej, nu skruer jeg op for tjenersindet. Nu skruer jeg op for discipleskabet. Nu skruer jeg op for gæstfriheden. Nu skruer jeg op for investering i Guds rige og Kristi kirke. Nu viser jeg, hvad det hele handler om, fordi det er det, jeg ønsker at efterlade til mine børn. Vil du have Jesus i hele dit liv? Det er mit spørgsmål i dag. Sidder du her, bedstemor og bedstefar, og du tænker, hvad skal jeg bruge mit liv til? Jeg kan følge med i en serie i fjernsynet. Jeg har bare lyst til at minde om Anna, som tjente med bøn i templet i en høj alder. Og hun var der sammen med Jesus. Hun bad. Hun bad i en periode, hvor den nye generation blev båret frem. Jesusbarnet kom, og der kommer en ny Jesus-generation nu. Der kommer en ny generation, som vil noget mere, som ikke bare vil høre gamle historier, men som vil ind og leve Kristuslivet selv. Som ikke bare vil høre om det forjættede land, der flyder med mælk og honning, men de vil selv ind og jogge i honningen og smage på den. De vil ind og flyde rundt i mælken. De vil have det. Det er Josva Kalebs generation. De vil have det. De vil ind i det. Og jeg spørger bare, er du klar? Er du klar? Er du klar, Simon? Fordi det er nu, vi skal synge. Jeg træder vandet, ja. Jeg tænker, hvor lang tid skal jeg kigge på ham? Skal jeg profetere over ham? Hvad skal jeg gøre? Det er nu, Simon. Det er nu. Det er nu. Lad os bede sammen, Jesus Kristus. Tak, fordi du er her. Tak, fordi du vil os noget. Tak, fordi du taler ind i vores liv. Tak, fordi du rører ved vores hjerter. Tak, fordi du er i gang med noget i vores liv, i vores menighed, i vores fællesskab. Her, vi ønsker at være en kirke af alle generationer. Her, tak for det, du gør blandt børnene, blandt teenagerne. Tak for det, du gør blandt de unge, Jesus. Tak for det, du gør blandt de voksne singler. Tak for det, du gør blandt de unge par, de unge familier. Tak for det, du gør blandt de modne familier, Jesus. Dem, som nu har sendt børnene hjemmefra, Jesus. Dem, som er på vej til at gøre det. Her, ja, lad os ikke miste Jesus' begejstring. Lad os ikke miste, at vi følger efter dig. Lad os ikke lade discipleskab være noget, som vi levede ud, da vi var 18 og 20, og gav et år eller to. Men her, tak for det, må være livet 24-7, at få dig i alt i os, at du fusionerer alle vores livsarenaer, og du giver dig helt til os, når vi giver dig alt i os. Tak, Herre, for dem, som er modne, som er seniorer i dag, Herre, som ser hen til den dag, hvor du kommer og tager og henter dem hjem, Herre, men som lige nu lever nogle dage, nogle uger, nogle måneder, nogle år, som har så stor betydning for slægtstræet, så stor betydning for det, som sker i deres liv, så stor betydning, Herre, for det, du vil flytte på, også i vores by og i vores land. Herre, jeg beder om, at du rejser disse ældre mennesker op, mænd og kvinder, Herre, som kan bede igennem, og som kan bede den nye generation igennem, Herre, som vil være disciple for dig. Herre, tak for Egons liv, tak for det, han viste af forbilledet. Herre, tak for flere af hans slags, som vil tage over nu og bede, tage over nu og kæmpe, tage over nu og stå og være der, Jesus. Jeg beder dig om det. Kom her. Kom, Jesus. Kom og rør os. Kald os. Kald os ud af komfort, ud af vores egen karriere, ud af vores egen komfortzone, og lad os tjene dig, Jesus. Lad os tjene dig.